falder. Ja, bare jeg går lidt langsomt nu, så er du der at tage Det er masser af det. Det er jeg, der stopper den. Det er jeres lange ben. Ja, Ikke der båndevand. der er lange stænger, ikke? Ja, okay. Undskyld, jeg er kun 14. Ja, der er altid nogen, der er ældre. Det er så sjovt, hvis Mads han var 16, så havde vi lige været 15 eller 14. Men jeg har bare været totalt griner. Ja. så har Mads været gammel, den havde. Ja, du havde. Ja, du havde. Jeg var så gammel og røvhullig. Ja. Du kunne købe alkohol. Køb alkohol. Ja. Alkohol. Heineken. Carlsberg. Nej, nu. Nej, Mads Heineken, det er den der reklame. Nå! Det kommer ind i rummet. Ja. Den er så fin. Det er sjovt. Og det var det samme år, det hele. Ja. Det var også sådan noget reklame. Den der med bolden, den er selvfølgelig. Den der med tennisbolden og korten og højt. Kæft, Ja. nice. Det kan jeg altså også bare sådan noget. Jeg har engang stået min fætters hoved af med korten, så vil bare på igen. Det kan også se de der IKEA-reklamer, det der med, hvad hedder det, Sunny Beach-testen. Men jeg siger Det er der, hvor de siger sådan der med, til en teenage-datter, hun ikke må gøre det Sunny Beach, og så smækker der de der låger. De overlever. Jeg synes, du er lidt for undklædt. Eller den der med, hvor det var der fest foran hele, hvor bare alle de slaver og knudser bare... Ja, det er bare... Vi ser bare til det plads. Det er godt. Det er lige typisk mig og Line Rebecca nytårsaften, ikke? Meget luligt, vi sidder bare til tv. Jamen, det er sådan der, at der er kommet ind. Så bare alle de står bare fuldstændig frysende. Det var fedt. Er det for højt nu? Nej, nej. Ja, undskyld, Rasmus, det er godt. Au! Skyer. Jord. Faktisk skyer, Mads. Jord. Jo, der er. Skyer der også. Hvorfor Der tror er du kun det? skyer, Evaline. Kan du selv forklare, hvorfor solen ikke titter frem til jer? Jord. Så. Jord. Shit, det er noget højere. Ja, nu bliver du lidt tæt der. Kom on. Man kan sige til mig, hvad det er. Men man så gør sådan her, for at man ikke tager røven helt frem. Vi sætter mod væk mod. Vi skal sætte rekord på det her. Og hvad er den så? 2 idioter fra Jernhus, der er på ned i jorden? Ja. Så så man Det er, vi skal hele vejen rundt. Nej! Ej, men har I set det der, hvad hedder en svingearmen eller sådan noget i Bonbonland? Bonbonland? Jeg skal ind og prøve den. Skal du? Jeg skal ind og prøve den på onsdag. Ej. Jeg vil med, Mads. Nej, jeg skal... Det er sådan noget, hvad hedder det her? Christine, halløj. Nå, men kan jeg ikke, hvad de kunne sige? Du er i Berlin, Evaline. Nå ja, og jeg er Berlin, det kan jeg ikke. Men hvad hedder det, jeg kunne tage? Det er ikke godt, jeg vil gøre for strejsen her. Så Mads, bare stimulere den følelse, fordi vi optager. Okay. Der er kamera på. Okay, tænk så. Nå. Nej, Mads. Jeg kan det sige, at jeg sidder for dårligt. Jeg har det nu efter eller ned. Jeg kan faktisk også få det røven. Okay, så er jeg bare kører, ikke? Ses. Jeg har faktisk noget, men jeg ikke går det så. Det sidder meget godt. Det går lidt svingende hos mig. Bare lige smule i mine arme, en eller grund. Altså her. Det var ikke så rart. Har du sjovt? Nej. Har du? Ja. Nej. Jeg håber ikke. Er det så fedt? Det kan sgu ikke. Det kører godt, hva'? Hvor var det bare hyggeligt. Hvor var det sjovt, det der. Hvor var det bare hyggeligt at komme hit så Og du hoppede lige over min arm, det gør. Undskyld. Ikke den arm. Det her. Ej. Jeg synes, det er Nej, nej. Nej. Ikke nu. Kan du ikke lige vente lidt? Det er klart, I sagde, at jeg ikke vil mere. Jeg vil Jeg skulle mærke, at jeg kom på af. Vi får den anden. Igen, den der. Nej, jeg skal det ikke så meget med mig. Okay. Kan man ikke fortælle mig? Det kan man jo bare ikke. Gør det? Dårligt deres soldater på, det er bare. Hvad? Dårligt deres soldater på, det er jeg For helvede, jeg har store hofter. Surprise! Men nej, ikke. Jeg er ikke endnu. Der er bare også en stor røv, ikke? Nå. Okay. Det er min. Okay, skal vi prøve at køre? Ej, jeg hader det. Jeg bliver altid lidt bange for dem. Bye bye. Nej. Jeg er bange for det der. Nu hører jeg det. For helvede. Jeg ved,
det var nu. Det gik ikke så godt. Jeg er sandt. Okay. Okay, lad os blive på. Okay, vi skal passe med på det på, vi gør. Det går 5 minutter. Ja. Okay. Vi siger, at vi gør det 3 gange, vi skal bevæge alle gange, så gider jeg ikke mere. Okay. 1, 2, rundt. Det er mig. Ej, det er så hurtigt godt. Så kan man pisse langsomt. Løft! Okay, jeg stopper. Jeg runder så, jeg runder. Wow, op ad helvede. Jeg finder bare rundt, så nu venner. Jeg runder. Nej, ikke nu. Det går pænt, at det alligevel var. Og jeg er bare sand i skoen, jeg har. Jeg ser helt vildt stor. Jeg vil fikse jer bagefter. Sten. Det var sjovt, ikke engang. Jeg kunne bedre lide den der. Du er altså også. Ja. Jeg troede, det var mig, hva'? Så svinget. Så kan I to, så kan jeg. Du kan også bare springe mig. Sidste gang her, okay? Skal vi tage den anden vej rundt, så måske? Nej, det gør vi ikke. Det gør vi ikke. Vi har fået. Okay. Sten i munden. Det gjorde det her. Jeg gør lige en masse, han hiver rundt, fordi den hører ikke skid. Det er sgu da så dårligt. Ja! Jeg kan stoppe dig selv for helvede. Det kommer meget hænge, det her, hva'? Vi hænger ud. Jeg står af nu, tror jeg. Jeg kan ikke komme op. Det gjorde jeg ikke. Nej. Jeg er glad for, at jeg har det på video, det der. Men du skal ud gennem. Ja, jeg kan komme op og stå. Ej. Jeg kan ikke komme ud. Okay, det her sko var nye. Ej, sluk det igen.